Hej, mit navn er Sofie. Jeg er kontaktperson på HEDAX-projektet, og i den her video skal jeg vise dig, hvordan du opretter dig som bruger på DFG-platformen, så du kan komme ind og lave en datadonation. Start med at trykke på opret bruger, hvorefter du angiver din e-mailadresse og dit navn og trykker på opret. Når du har gjort det, sender systemet dig en e-mail med et link til et sted på siden, hvor du kan oprette et password. Når du har valgt en adgangskode og bekræftet den, trykket på opret adgangskode her, er du oprettet som bruger på DFG-platformen og kan nu logge ind og starte din datadonation.